Velkommen til Hospitalskanalen. Vi skal se på, hvordan vores medarbejdere trives. Hvor tilfredse de er med deres arbejde. Vi stiller om til Birte Anne, som står ved et af hospitalets knudepunkter. Birte Anne, er du der? Det er Birte Anne, og jeg står her ved en af knudepunkterne på Regionshospitalet Horsens. Og jeg vil prøve at se, om jeg kan fange nogle af medarbejderne for at se, om de er tilfredse med deres medarbejderundersøgelse. Så skal du altid lave om på det hele. Der kommer lige Vi har nogle retningslinjer, der skal følges. Hallo, må jeg Vi har lige en diskussion her, ikke også? Ja. Hvis du ikke følger Jeg lige se, om jeg kan finde en anden lige. Kommer en der? Hej. Jeg er lige blot til at spørge om, hvordan er du glad for at arbejde på Horsens sygehus? Mig? Ja. Jamen, om jeg er glad for... Der kommer en herover også. Jeg prøver lige, om jeg kan fange den. noget, du altid står der. Jeg tror, det er sandt. Hele tiden. Må jeg spørge? Det nejser jo ikke, hvad du siger. Du følger jo ikke de retningslinjer. Det er virkelig meget. Så gør du ikke. Kan jeg gå ind på det en, og så lige at tænke efter, hvad det er, der står. Helt rigtigt. Der kommer en læge. Jeg prøver lige at høre hende. Stabiliser dit blodtryk. Okay, må jeg komme lige og spørge dem med mig lige et øjeblik? Altså, jeg er glad for at være på mit arbejde. Jamen, det er jo rigtig dejligt at høre, men Altså, det er jeg rigtig, rigtig glad for. jeg finde nogle andre, der også er glade for det. Der kommer en der. Hej. Hej. Er du glad for at arbejde på Horsens sygehus? Det er jeg rigtig glad for, specielt min fridag. Ja, det er jo også en måde at sige det på. Det må man sige. Og nu til noget helt andet. Ledelsen har nu sin 2020-plan klar, og en af de besparelser, som effektueres øjeblikkeligt, er bogstavet A spares væk, som ledelsen udtaler. Vi er blevet overrasket over, hvor mange penge et bogstav opsluger. Ved at slette et bogstav fra alfabetet, kan vi på en arbejdsdag nå at sige flere ord, og dermed behandle flere patienter. Undskyld, borgere.